the strings louder. Så har jeg sgu købt et fucking nyt cylindertænd, fordi folk er fucking skampet af de fucking hunden. Så de tager fucking fejl. Det jeg lige gjort, det er bare, jeg har gjort den ren, og så sat alle delene på igen. Så vender vi bare på cylinderen. Så begynder vi fandme. Jo, det er jo kraft, det er næsten klar. Jeg bruger det alle.